det blev tid til det. Og vi har prøvet at her før, men den her gang, der er det 30 jule. Det er lige noget kort. Jeg tænker, at vi kan lige lægge mobilen herovre. Mobilen der. Så laver vi 30 jule. Okay, kom nu. Det er sgu da ikke dårligt. Okay, prøv igen. Kom nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der er bestemt balancen der. 9, okay. Ikke dårligt. Okay. 14 og 9. Skal jeg mindst lave 20, ikke? Mindst 20. Så det er det, man skal, ikke? Man skal lige så højt op med det. Jeg lyder grå. Men jeg grå, der er 27 på gummistøvler. Der omkring. Okay. 1, 2, 3, 4. Kom nu. Stille og roligt, ikke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, fuck! Shit, mand. Jeg tror virkelig, var der. Jeg tror, den var der 18. Jeg begyndte allerede at forestille mig, at den var der. Fuck, mand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
33. Fuck, mand. Det er det, man bare skal. Man skal bare stå lidt stille og roligt. 33 bliver det. Holy shit. Ny rekord. Skal vi tage den sidste, hvorfor sjov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, okay. Shit, mand. Jeg tror næste mål skal være 50. Nu hvor vi støder så meget. Shit, mand. 33. Jeg er verdens bedste. Hey.